Og nu viste de jo alle trøjerne i trøjervinet, så det er mit stort bifald. De mangler lige et par holdkammerater, men det er Topsport Flandern. Og det er Dana, der sponsorer den konkurrence, og det er den eneste selvstændige A-kasse, den eneste A-kasse for selvstændige, og alle rytterne her sætter en autograf på kasketten, og så kaster de den bagefter ud til jer publikummer, så hvis man rigtig gerne vil have fat i sådan en kasket, så er det i hvert fald en god idé allerede sådan lidt på forhånd at strække armene i vejret, så man ikke kommer lidt bagefter i kapløbet om at få fat på en kasket. Så solen skinner, så det kunne måske også godt være meget god idé at få lidt beskyttelse. 4, 3, 2, 1, throw! Holdkammeraterne her, og de er selvfølgelig rigtig stærke, men hvor meget power har du selv i benene? Er du tilfreds med den form, du er kommet? Ja, i går blev jeg ældre, og i en masse tid, så det er okay. Formen den er der, og benene de begynder at være der, så jeg tror, det er godt. Så kommer der 2 andre ryttere fra Astana-holdet op, og det er 2 ryttere, der har placeret sig rigtig fornuftigt på de 2 første etaper. Den ene, det er Valerio Angioli, der blev nummer 2 på første etape med det her Styrts, hvor han... Det gør det der ikke. Så jeg håber lidt, at det går videre. Det er godt kørende i øjeblikket, har lige kørt. Bliver du dedikeret til at skulle jagte en etape? Selve starten går ud på Låsbyvej, cirka 4 km fremme. Så endnu en gang tak til alle her i Skanderborg, by og kommune. Og det har været en stor fornøjelse at være her i Skanderborg. Vi startede jo med 900 motionscykelryttere. Herfra slår 745 gårde. 100 ryttere, der skulle køre kongeetaps, 193 km. Herfra Skanderborg og Vejle. Til Vejle, men så er vi har for Vejle, altså. Vi er kommet til at starte.